Godmorgen og velkommen til mit fødselsdagsblog. I dag har jeg fødselsdag, og derfor laver vi den her special vlog. Jeg bliver hele 19 år, og ja. Yeah. Jeg håber, I vil følge med, og så ses vi med næste opdatering. Så sidder jeg lige her i stue, og kan lige vise, hvad jeg har fået til gaver her til morgen. Og ja, der har jeg fået den her fine hummeltrøje. Den er også lige kan. Jeg har fået 1.000 kroner. Ja, så jeg er lige blevet færdig med et teamsmøde med min dejlige klasse. Og så tror jeg, har tænkt mig at lave noget frokost nu. Ja, se nogle dejlige store krabater, vi har her til frokost. Det er sgu meget lækkert, tror jeg. Ja, hej og velkommen igen. Så laver vi lige en unboxing af den her, i den her blog også. Og det er simpelthen, fordi jeg har bestilt en telefon her, og som der lige er kommet i dag på min fødselsdag, så simpelthen også. Så det er bare fantastisk lige at få en dejlig telefon med hjem også. Og jeg kan være nice. Har vi åbnet nu, og ja, kan I se, så er det en Samsung Galaxy S20, hvor jeg har fået nogle gratis, jeg har fået nogle gratis Galaxy Buds med, som er, ja, Samsungs krav på en på AirPods, faktisk. Så har jeg fået selve Samsungs S20 Galaxy. Sådan. Den er ret lækker. Det er lyseblå, fed farve, synes jeg. Har min egen mobil her, som er S8'eren, og så S20'eren. Og ja, jeg bruger Samsung, det er nok ikke noget nyt nu. Ja, kan se. Ups. Så har jeg opladestik og flere USB, og endnu flere høretelefoner. Fedt. Jamen, det var vist det for telefonen i hvert fald. Som I kan se, så ja, så er min, ja, min bots, nye bots, min gamle telefon og min nye, de er i gang med at overføre data fra den her til den anden. Ja, så laver vi lige en opdatering herfra, og nu er vi på vej op og gå til et sted, hvor man kan flyve en drone. Så jeg har endelig fået min telefon, ny telefon, så jeg kan flyve med min drone her med den, og jeg har fået droneforsikring og alt muligt nu, så ja. Nu skal vi op og se, hvordan det går, og håber, jeg kan få nogle gode nye dronevideoer ud af det her. Ja, så nu er vi færdige med at spise, og de andre gæster er gået. Og ja, nu tror jeg, går jeg ud her om lidt, og så skal vi ud og drikke i min have med nogle venner. Så nu er der bål op. Ah. Ja, så afslutter vi for i aften, og vi sidder her ved en bålplads. Og der er Andreas, og der laver en parodi af lige det, jeg har sagt, og der er Bianca. Nej, jeg lavede pige skider lige. Ja, jeg afslutter lige den her vlog her, og husk at give den en kæmpe like, og husk at give den kanal en kæmpe subscribe også, så I kan se, når jeg uploader nye videoer, og ja, så ses vi.